Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal jeg prank min lille søster med det her glas vand. Jeg går hen og siger til hende, hun så spiller fodbold lige dernede. Jeg ved ikke om I kan se hende dernede. Tror jeg godt. Men jeg går ned, tager det, spørger ham, er du tørstig? Så hun siger ja, så giver jeg hende det her glas vand. Men jeg giver hende det rent faktisk ikke. Jeg hælder det bare ud over hende, så hun bliver våd. Okay, husk at subscribe guys. Vi gør alt muligt for jer, okay? Første video på kanalen. Subscribe og like. Tak. Okay, vi skal være stille nu. Jeg går og siger til hende, om hun vil ikke lade vand, så jeg håber, hun siger ja. Krydser fingre. Hun er lige deroppe. Okay, nu siger jeg noget til hende. Hej Tille. Jeg kan se, at du spiller fodbold, og det ser lidt hårdt ud, om du bliver tørstig. Så her. Ja, her. Fordi jeg skal træne. Alec! Haha, det var bare en prank. But det er en prank, bro. Jeg fik en guys. Kom nu lidt. Der kommer måske mere pranks snart igen. For en time siden så prankede min storebror mig med at hælde vand ud over mig, hvor jeg spillede fodbold. Så nu vil jeg gøre payback for det, han gjorde, men det er ikke helt præcis det samme. Jeg har været ude og tage det her bombe op, og jeg kommer til at tage sennep på det, fordi det vil jo være det er klamt. Jeg siger bare, det er sådan en kage med flødeskum, eller hvad det er. Men jeg kan lige prøve, hvis jeg kan presse det ud. Ad! Det ser helt klamt ud. Ej, han får payback, mand. Og det ligner noget sådan noget flødeskum, ikke? Så jeg kommer til at putte sådan noget krymmel, som om at det er en lille bitte kage, som man næsten kan æde. Så nu går vi hen til ham. Fuck, det bliver sjovt. Okay, nu går vi hen til ham. Hey Alec. Hvad laver du? Hey, sidder du med min tablet? Helt ærligt. Også. Okay, jeg har taget sådan en her kage til dig. Den ser rent faktisk ret lækker ud. Vil du spise den? Altså, mor har bagt i dag. Så. Prøv. Det smager helt synes så godt. Jeg har også smagt noget af den. Nej, men måske dufter den klamt og ligner klamt, men det er altså mor, der har bagt. Du må ikke judge hendes kage. Det var en prank. Gotcha. Jeg sagde jo, jeg vil give dig payback. Okay. Nu er det min tur til at lave prank igen på hende. Fordi jeg blev også at få payback. Det smagte virkelig klamt, det der. Virkelig klamt. Det sådan, laver sådan en kage til hende, kan man sige. Det ligner lidt sådan en minikage med sådan brun krymmel. Det er kaj med knækbrød. Så ser sådan her ud. Lad os se, hvordan det er. Bare vær stille. Hej Tilde. Jeg lavede lige sådan en kakao-agtig kage. Kakao-kage cirka. Hvad er det med det? Smag den. Er det kakaopulver? Ja. Og smager det kakaopulver. Hvad mere stærkt? Er det stærkt? Nej, så du nok usikker på mig, ikke? Jo, det er stærkt. Kakao er ikke stærkt. Er det okay? Er det ikke? Jeg fik en guys. Jeg fik en payback. Umuligt. Guys, jeg blev så pranket hende, og det var pisse sjovt. Men jeg skulle bare lige prøve at finde på en. Jeg ved det ikke. Wow! Det var vist mig, der prankede dig den her gang. Ja, helt seriøst. Jeg fik lidt hjertestop. Okay guys, I guess no more pranks for i dag. Ikke flere pranks. Nå, men der kommer flere.
måske ikke på pranks, men der kommer flere andre. Ja, der kommer flere videoer, guys. Men I kan få en part 2 af dem her, hvis I liker og subscriber. Okay, jeg ved, vi det første video. 20 likes, laver vi en part 2. Nej, 15 likes, en part 2. Men ellers så siger vi, Vi er ude. ses.